Hei, det er Lukas fra skolen. Hei, Lukas. Hvem er du? Nei, jeg ville bare si at du er veldig søt. Det er du vel længe, eller hvad? Må jeg spørge dig om noget? Har du nogensinde slået nogen? Slot? Nej. Yep. Nej, ikke noget. Jeg har en kæreste. Benny. De kalder ham bulldozeren. Benny bulldozer? Ja. Det skal ikke særlig meget til at provokere ham. Hvorfor kalder de ham Benny bulldozer? Det er bare et rygte, der går om, at han engang tog en, der havde provokeret ham med ud i skoven. Og så støbte han hans fødder fast i cement, så han ikke kunne løbe nogen steder, og så kørte han ham over med en bulldozer. Okay. Ja, altså. Jeg var jo skrevet fra ham, hvis jeg kunne, ikke, men... Apropos, så må du nok ellers se at komme ud. Han kommer hjem her klokken 4. Oh, fuck.
sige farvel. Kommer jeg til at se dig igen? Ja, med gruppe samme skulder, da. Jo, men... Nej. Okay. Det er ham. Gem dig dog! Gem dig. Gem dig for helvede! Gem. Ja. Hej. Hej, skat. Har du noget? Ja, jeg tror, der ligger noget i køleskabet. Prøv at gå ud og kigge. Har du besök idag? Nej. Mm. Nej, jag har bara varit alin hela dagen. Mm. Vem som sockar det här? Nå, men det är min. Det är ett nytt par. Bara giv mig sock. Bara giv mig sock, min skatt. Här är din sock. Det är ett nytt par. Giv mig sokken. Ja, tak. Tak. Det er også noget, der er fjollet, at den ligger derovre. Hvordan har du sokken nu? Jamen, det ved jeg ikke altså. Den er nok røget ud af vasketøjskurven eller sådan noget, der flyttet den ud. Jeg ved det ikke, skat. Altså, nogle gange så havner tingene bare på gulvet, ikke? Ja. Ja. Hvad fanden er det her for? Hvad fanden er det her for? Jeg tror faktisk bare, det er min mobil, skat. Ja? Ej, ved du hvad? Det er da min mobil, mobil? Skat. Det er da min. Hvordan? Jeg tror, måske jeg har taget den. Det er ikke din ringetone. Din ringetone går ikke sånn. Hvor er den? Hvor er lyden kommet fra? Hvor kommer den lyden fra? Jeg ved det ikke. Slap nu av. Jeg har tapt min mobil. Jeg har tapt. Skat, prøv at høre, hvad jeg siger. Hvor kommer den lyden fra? Jeg har tapt min mobil. Hør! Ja, den ligger under sengen. Jeg har tapt min mobiltelefon. Vis den til mig. Kan du ikke bare lade det være? Kan vi ikke bare lade det ligge? For helvede, mand. Det er min mobil. Hva faen er det her? Hvem faen er det her? Du er min nå. Forstår du? Hva faen er dette? Ja.
Hun min nå. Og ikke din. Unnskyld.